Hvad så så derude, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. Så alle gutterne bliver skiftet til at komme ind i spabadet her. Og så skal man simpelthen svare ærligt. Så jeg tænker bare, at vi skal altså springe direkte ud i det. Åh, hvad sker der, mand? Yeah, tak! Underligt at sidde i et spabad og så blive filmet. Vi hygger, vi chiller. Åh, det er rart. Hvem er mest doven? Tove, han er sgu sådan lidt doven i det. Sådan, han er meget sådan... Til at komme op om morgenen. Det bliver jeg nødt til at sige Tove. Tove, han sover længe. Han er træt, doven type. Jeg er nødt til at sige Tove på den her. 100% Tove. Er lidt doven. Lidt. Nogle gange. Lidt doven. Den giver til Tove. Men det er mest på sofaen, tænker jeg. Tove, han er altså en syvsover. Han er bare lidt doven af natur. Tove. Uden tvivl, nu bor jeg også med ham. Lortet døgnrytme, rigtig doven, men dejlig dreng. Altså, elsker den dreng. Der er jo nok ikke nogen tvivl om, at det er mig. Det er også fordi, jeg har en virkelig dårlig døgnrytme. Altså, jeg går først i seng ved en 4-tiden, sådan cirka hver nat. Hvem af gutterne får først en kæreste, ud over Benja, Mads og Tobi? Åh, den er også svær. Jeg tror faktisk, jeg vil give Drøjer her. Han kunne godt have brug for en kæreste, tror jeg i hvert fald. Så hvis der er nogle dejlige damer derude, skriv til Drøjer. Han er skidesød, mega flink fyr. Jeg tror mig og Elias også kan vi nyde singlet mest i forhold til Drøjer måske. Jeg tror det Drøjer, det må jeg sige. Ja. Den er altså rigtig, rigtig svær. Jeg regner ikke selv med, at jeg skal ud og have en kæreste her i morgen. Tvillingerne er jo lige blevet single. Hvor laver jeg der? Så det tror jeg faktisk, at vi siger Drøjer. Det tror jeg Elias. Han er sådan en lille loverboy. Går sgu ikke lang tid nu, så tror jeg, at han har fundet en eller anden sød pige, som han har lyst til at se lidt mere. Der vil jeg faktisk godt lave et vildt bro. Og sige Oscar. Jeg tror faktisk, at Oscar er først nogen kæreste. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg går med Oscar Hole. Ej, den ligger lidt mellem Oscar eller Jeppe, vil jeg sige. Hvem laver flest gis? Gis! Det må sgu gå til Oscar. Han laver sæt mange damer, det gør han sgu. Den bliver nødt til at give til dig, Oscar. Oscar, du er en fisfyr, og det udnytter du. Jeg tror, at sige Jeppe her, fordi... Sindssyg gis, det er svært. Årlig sindssyg gis. Jeg vil ikke sige, at jeg laver sgu ikke så mange gis for tiden. Jeppe, den får du. Den håber du bliver glad for. Det tror jeg, Jeppe gør. Han laver flest gis. Det er heller ikke særlig svært at svare på. Igen ligger den mellem Jeppe og Oscar. Der er altså ikke nogen tvivl om, at Oscar laver flest i PT. Det vil jeg nok sige. Men den er svær. Den ligger nok lidt mellem Oscar og Jeppe. Når der er noget, vi først gerne vil have, så plejer de som rigtig godt at have problemer med at få fat i det. Og det var også lidt voldsomt sagt. Hvem er den største kylling? Det bliver nødt til at være dig, Drøjer. Den går til Drøjer. Han tør ingenting. Sådan en lille bitte babygris. De var så søde, han tør ikke at røre ved den. Drøjer, uden at tøve. Uden at tøve på nogen som helst måde. Manden tør ikke engang røre ved en kylling. Hvad er det, der foregår? Ja, det kan jeg gerne synes, at tage lidt på, ja. Der er ingen diskussion her, Drøjer. Ej, okay, der er ikke nogen tvivl overhovedet her. Altså, Drøjer, du er bange for alt, jo. Så jeg regner også med, alle de andre gutter har sagt mig. Fordi det er nok mig. Altså, jeg er stort set bange for alt. Gyserfilm, jeg tør. Jeg er bange for højder, edderkopper, kryb. Altså, der er jo ikke noget, jeg ikke er bange for. Hvem tror I først stopper på YouTube? Vi har alle sammen lavet YouTube i rigtig, rigtig mange år efterhånden. Mads eller Benja? Det er faktisk svært. Jeg tror, det er Mads, fordi at Mads har gang i sit coaching. Det tror jeg faktisk måske bliver Mads. Og det bliver meget træningsfixeret. Og der tror jeg, YouTube ikke kommer til at være hans største fokus. Altså, hvis vi sådan snakker overordnet, stopper helt af Benji. Han har en masse andre ting, han laver, og er pisse dygtig til alt muligt andet. Jeg tror ikke, der er nogen i gulden, der sådan stopper helt. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Der er sikkert nogle andre, der har sagt mig, fordi jeg er så aktiv, som jeg kunne have været i PT. Jeg tror sgu, det bliver Benja, det skal være helt ærligt. Jeg tror faktisk lidt, det ligger på Benja. Men det er ikke fordi, jeg ikke tror, han vil lave YouTube. Jeg tror bare, han er et sted i sit liv lige nu, hvor han har lagt vægt på nogle andre ting. Det er primært hans alder. På grund af, han er jo en ældre herre efterhånden. Nej, hvad er han, 24 år? Ikke fordi han er den ældste mand på kloden. Hvem har størst chance for at få tæsk i byen? Det er 100% Oscar. Han er så fucking flabet, han er. Og jeg kan godt forstå dem, der lige tænker, vi har lyst til at klappe dig ind. Men på den anden side, ikke også, så er Mads også rigtig flabet i byen, faktisk. Han er så fucking yeah! Det er suverænt, Oscar, og der er langt ned til nummer 2. Jeg tror, man har det der face, man har lyst til at slå. Så han har været rigtig, rigtig tæt på at få tæsk i byen mange gange. Oscar. Jeg tror sgu, jeg siger mig selv. Men jeg har altid været sådan ret god til at provokere i byen. Jeg skulle nok have haft et par på hovedet på gangen. Det er noget, jeg prøver at holde mig langt fra. Jeg kan godt lidt blive provokeret, hvis jeg får meget drik, føler jeg på en eller anden måde. Men det er aldrig fordi, jeg søger en slåskamp. Jeg vil sige, Oscar han er også sådan der. Han provokerer sindssygt meget, når han bliver fuld. Og så lige så kom til mig. Okay. Den er nok lidt mellem Mads eller jeg. Fordi Mads han er også stor i munden, altså. Jeg ved ikke, hvor han har det fra. Hvis der er nogen, der provokerer mig, så er jeg da ikke bleg for at give en lille stikpille eller to tilbage i hovedet på dem. Hvem mister først sit kørekort?
Mads eller Benja, men jeg tror det er Benja, fordi Benja han kører til. Det gør han sgu. Han har også en fed hurtig bil. Det har Mads også. Benja er så bare lige lidt federe, ikke? Jeg kan ikke rigtig miste noget, når jeg ikke har et kørekort endnu. Mads, lidt hurtigt, men ikke sådan der hurtigt. Det gør jo til at være Mads. Mads, du er en fartbølle. Du kan godt lide at køre hurtigt. Du har også en fed bil. Jeg tror, vi siger Mads. Fordi du ved, han er ikke helt dannet op i hovedet nu. Han er jo kun 21, ikke? Og du ved, han har jo købt en Audi, ikke? Og den kan køre stærkt. Så der skal man lige passe på, Mads. Jamen, det må være drøjer. Han må være den mest uerfarne af os alle sammen. Der er ikke nogen diskussion der. Den ligger mellem Mads og Benja. De har også to fede biler. Mads han kører lidt som vinden blæser. Man ved aldrig rigtigt, hvad man kan forvente. Det er nok mest langt til mig og Benja, fordi at begge to har nogle biler, der kører lidt hurtigt nogle gange. Hvem tjener flest penge? Jeg tror faktisk, vi er rimelig mange af gutterne, der tjener en god chat. Og ja, du nøjeren. Jeg vil nok sige, det er, kender du det? Som YouTuber, så svinger ens løb helt sindssygt meget. Der er nogle måneder, man tjener næsten ingenting. Og så er nogle måneder vanvittigt sindssyge. Altså lige nu, så er det Oscar lige. Sådan uden at blære eller noget som helst, så tror jeg faktisk, at det er Oscar og jeg, der tjener flest penge. Vi har kæmpe kampagner lige nu. Igen, et svært spørgsmål. Jeg føler, at alle gutterne sådan tjener gode skies. Jeg føler, at den er ret lige. Jeg tror faktisk, det må være Jeppe, der tjener mest lige nu. Det var det Jeppe. Aktiv med YouTube. Ja, yeah, jeg vil sige Jeppe. Det er sgu nok. Det er Oscar og Elias, fordi de har så mange følgere og får super mange visninger. Det jeg kender jo det, de er også dem, der er størst på YouTube. Hvis I ikke allerede har liket den her video, glem ikke at gå ned og smide videoen. Kæmpe stort like. Alle de her små ting, som er like, kommenteres, abonnerer. Det er ligesom det, der gør, at man bliver ved med YouTube. Kæmpe tak til jer derude. Hvad fanden står der? Hvem er den sjoveste i gutterne? Det er det, fordi de er sjove på hver vores måde, og det er ikke engang bare sådan en fløde ting, det mener jeg. De er alle sammen så grineren sådan på, i nogle forskellige situationer. Det må sgu nok være drøjer, der er den sjoveste, fordi han tænker ikke over at være sjov. Han er bare ligesom sjov, som der bare er sådan en rigtig drøjer måde. Det er meget sjovt at forklare. Toby han er bare en type, der bare er lidt kogeren, grineren på en eller anden fed måde. Du er en legende, der er du sgu. Jeg lukker nogle gange en masse lort ud, hvor drengene flækker. Men jeg er sjov, når jeg ikke prøver at være sjov. Og Toby han er også bare den sjoveste. Han kan et eller andet. 100% efter hvem jeg synes, der er sjovest. Bare generelt, så synes jeg, det er Drøjer. Drøjer han er seriøst et af de mest grinerende mennesker, jeg nogensinde har mødt i hele mit liv. Der findes kun én af Drøjer. Kun én. Det har jeg sagt før, jeg siger det igen. Jeg synes sgu, det er Toby. Han, sådan, hans personlighed, der bare er grineren altså, til hver en tid. Pisse sjov. Det sjoveste gulderne går igen til Toby eller Drøjer. De begge to er sjove gutter på hver deres måde. Så den får de sgu igen begge to. Det har jeg sagt før, og jeg holder stadig fast i, at jeg nok er den sjoveste. Jeg vil faktisk sige, at alle gutterne er super fucking sjove på hver deres måde. Men Oscars humor går tit og ofte lige i takt med min. Jeg synes, Oscar er fucking grineren. Så kommer vi altså imod med sidste spørgsmål. Jeg vil bare sige tusind tak til alle jer dejlige mennesker, som har set med på den her video. Glem ikke at smide videoen kæmpe stor like, hvis du er ny på kanalen. Så glem ikke at gå ned på den store, fede, røde knap og abonner. Hvis I ikke føler, der kommer nok content ud på YouTube, så er det altså bare direkte ind på Instagram. Giv den et follow, like nogle billeder, giv den noget kærlighed, så vi ligesom kan blive større, og vi ligesom kan ramme toppen i dag. Ellers er der ikke så meget at sige. Vi ses altså bare i min næste video. Arti, arti, arti. Just. Ja, æder og få vand i øjnene.